køre den igennem. Du kan en time mere. Du kan en time mere. Ja, her ser vi Claus lave et lavt overslag. Han starter med en forspænding i sit hofteled. Han flexer sit hofteled i sit knæled og sit fodled. Og hans lårmuskel arbejder ekscentrisk. Og vi kører lidt videre. Det har vi afsæt. Hovedet sættes ned på plinten, hvor der med armene og hovedet dannes en ligesidet trekant. Der bliver lavet en knejsenakke, som giver spænding samtidig det vil sige, at musklerne i maven og i ryggen arbejder statisk, det vil sige, at de spænder op begge steder, både i ryggen og i mave. Og Claus han laver syvtallet, gør klar til kipstilling. Det ser vi her. Og der holder han den indtil hans tyngdepunkt. Han rammer cirka der. Her er hans tyngdepunkt. Der. Han kipper. Strækker ud i skulder og arme. Og lander.